På vegne af UCN Læring og IT vil jeg gerne byde jer rigtig hjertelig velkommen, alle jer undervisere på sygeplejeuddannelsen, Act2Learn, IT-uddannelserne og ergoterapeutuddannelserne, fordi I er udpeget som digitale fyrtårn. Som digitalt fyrtårn, så kommer I til at være med i pilotfasen omkring udviklingen af dette initiativ omkring den digitale didaktiske kompetenceudvikling her i efteråret. Det er intentionen, at I skal blive inspireret til at udvikle på dele af jeres undervisning og læring med de studerende. Og det skulle også meget gerne i samspil med de undervisere, I kommer til at møde, udvikle dette koncept, sådan at jeres kollegaer kan få rigtig god brug af det, når de skal i gang med et lignende efter sommerferien 2015. Act2Learn har opgaven, og I vil komme til at møde Maria, Christian, Henrik og Anders, og sikkert også andre relevante ressourcepersoner, men de vil givetvis præsentere sig selv over for jer ved en kommende lejlighed. Men held og lykke med opgaven og jeres sandsynligvis mange sjove IT-eksperimenter, I kommer til at arbejde med her i efteråret.